Ja, jeg beklager sgu super meget, men vi har altså gjort det igen, og det er vi simpelthen nødt til for at vise, hvordan det er, det står til i den her industri. Fordi vi hører hele tiden på fjernsynet, også i valgkampen i øjeblikket, at vi har god dyrevelfærd, og det går super fint og sådan, men det har vi ikke. Prøv at se de grise her. Det her, det er ikke et liv. De har ingen plads, de har ingen aktivering overhovedet. Den eneste aktivering, som er den lovpligtige, de har den der træpind derovre, som de kan stå og bide i. Men de har ingen plads. Prøv at se, hvordan de er smurt ind i lort. Bare nu, mens vi har været her, har der været nogle kontroverser imellem grisene. De kan ikke komme væk fra hinanden, når de kommer op og slås. Det er så sindssygt forfærdeligt og barbarisk, det der foregår ude i de her svinestalle. Og hvis man kigger her engang. Så ser vi nogle af de der kontroverser, og det fortsætter bare. Jeg ved ikke, hvor langt hernede af er der de her stalle. Og vi kan lige prøve at gå ud foran en gang, så kan vi prøve at se, hvad der er, hvad nogle af konsekvenserne er ved, at man behandler dyrene sådan her. Det er nemlig, at en masse af dem, de dør. Så lad os lige prøve at gå ud og kigge på det en gang. Også bare for at vise, at det her, de optagelser, vi laver, dem laver vi ikke i nogen andre lande for at lave propaganda eller for at lave et eller andet. Vi laver det her i Danmark, og det er de her kæmpe, kæmpe store industribygninger. Som ligger overalt i landet. Jeg tror, inden for en kilometer eller tos omkreds af det område her, der er 4-5 af de her kæmpe, kæmpe store svinesparme, som har mellem 5 og 25.000 dyr. Eller i hvert fald den kategori, de ligger i. Og herude. Herude, der har vi så alle de grise, der ikke kan holde til det her liv. Og dem er der rigtig mange af. Der er 25.000 grise i Danmark hver eneste dag. 25.000 smågrise hver eneste dag i Danmark, der ikke kan holde til det her produktionsliv. Det er der ikke noget at sige til, for jeg har lige set, hvor de bor henne. Hvor de går rundt i deres eget pis og lort, og der er ikke nogen mennesker her. Jeg kan råbe lige så højt, jeg vil her. Og jeg kan rende rundt her i flere timer, for der er ikke nogen mennesker herude. Der er ikke nogen medarbejdere. Hver gang vi er ude i de steder her, så er der ikke nogen medarbejdere til at passe på dyrene. Det er kæmpe store automatiske foderanlæg, automatiske landingsanlæg. Jeg kan rende rundt herude lige så lang tid, jeg har lyst til. Der er ikke nogen, der kommer til at komme og kigge, for der er ikke nogen medarbejdere herude. Det eneste, der er, det er, der kommer nogle medarbejdere en gang imellem. Og så tager de lige alle de døde grise ud. Eller skyder grisene i hovedet, og så slæber dem herud, sådan så de andre grise, de ikke bliver mere syge. Og så efterlader de dem igen til sig selv, med de her automatiske foderanlæg og automatiske vandingsanlæg. Og jeg siger bare, det her med, at vi har noget dyrevelfærd i Danmark, eller vi er de bedste i verden til det, det passer ikke. Det er den største løgn, der nogensinde er blevet fortalt til den danske befolkning. Vi har de absolut mest beskæmmende pladskrav, og den mest intensive drift, og dyrene kan ikke holde til det. Så derfor, alle steder vi kommer, der er de her Dhaka-spande, som er fulde af dyr, og der er mange af dem. Og det er simpelthen sådan noget griseri og mangel på et bedre ord. Det er sådan noget svineri. De her dyr, de skulle ikke have en skraldespand her, eller ligge her på sådan en rampe, fordi man har holdt dem ind i sådan en fuldstændig sindssyg produktionshal, som ingen dyr, hverken hunde eller katte eller nogen som andre dyr, vil kunne overleve det her. Så hvorfor tror I grisene, de kan overleve det? De grise her, de slagte 6 måneder gamle, men ikke engang 6 måneder kan man holde dem i live, fordi det er så beskæmmende produktionsvilkår. Så jeg synes, det er sådan noget svineri, og jeg er ved at brække mig over det. Der er én ting, som rigtig betyder noget, som har en signifikant indflydelse på Danmarks miljøs fremtid, og det er antallet af de grise, vi producerer her. En ting er, at vi producerer dem på den måde her, men det er lige meget, om vi er 6 millioner danskere, lige knap 6 millioner danskere, der lever super miljø- og klimavenligt. Hvis vi har 30 millioner grise, der skal fædes op til 100 kilo på 6 måneder, ja, det er det jo ikke engang, fordi 14 millioner af dem kører man jo til Polen, hvor der er endnu dårligere vilkår, for man er ligeglad med, hvor man eksporterer ting fra, på samme måde som vi er fuldstændig ligeglade med den natur, vi smadrer i Sydamerika, hvor der bliver sprøjtet med pesticider, når vi skal importere foder. Der er ikke nogen pli i den her branche eller noget med, at vi gør det okay, eller vi gør det så godt, som vi kan. Nej, det gør vi ikke. Det er absolut laveste fællesnævner, vi gør det så sindssygt dårligt, og det er sådan noget fucking svineri, jeg er ved at brække mig over det.